vi er en del af Taskforce, som blev nedsat i foråret som en del af foreningskoordinationen, og vi har arbejdet på at udvikle vores forening og vores frivillighed og vores fællesskab. Og i forbindelse med det arbejde, så har vi efter festivalen udsendt en formands- og medhjælperundersøgelse, hvor vi forsøger at måle temperaturen på vores frivillighed og vores forening. Og vi har jo udlovet en holdfest til et af de hold, som har den højeste svarprocent i forhold til holdets størrelse. Vi har lavet en fordelingsnøgle, som gør, at både store og små hold har lige store chancer, som vi kan se på grafen hernede under den her video. Og følgende hold har kvalificeret sig til at være med i lodtrækning om en holdfest. Det er Bar Rock, det er Vores Bar, Trafik før og efter, Kærligheden Mark 1, Social Workers, Smuggling Support, Campingvogne Kærligheden, Skadestuerne, Crowd Safety, Stjernen, Eventpatruljen, Fransk Café, Marketenderiet og Medhjælper Mad U33. Og vi vil meget gerne sige tak til de her hold, men også til de hold, som har sendt ind her, men som ikke har haft så høj en procent, at de er kommet med i den her bunke. Og vi har de 13 hold her i disse kuverter, som Søren nu vil trække. Ja, og jeg lukker øjnene og ser, om jeg kan finde en kuvert. Jeg tror, det var den her, vi har aftalt. Det kan der ikke noget i. Nå, helt der ligger en lille. Ja, den var der også. Skal brillerne så? Jamen, så siger de, størrelsen ikke betyder noget, sikkert noget fis. Og det er Fransk Café, der har vundet. Stort tillykke til Lone og Pia for deres gode arbejde, og I vil blive kontaktet hurtigst muligt for festivalen. Så er der champagne. Derudover vil vi blot sige, at vi håber, at der kommer så mange formænd og stedfortrædere til formandsseminaret, hvor vi blandt andet vil fremlægge de her resultater fra medhjælper og formandsundersøgelse. Det er nemlig her, vi har brug for, at både formand og stedfortrædere bidrager med deres vigtige viden, sådan at vi sammen, og også sammen med ledelsen, kan finde ud af, hvad vi skal sætte i værk for, at vi kan styrke vores forening. Vi ses på formandsseminaret! Okay, jeg er klar. Okay. Hej. Det holder ikke. 10 øl sagde. Det gør det helt af. Okay, så er noget forkert. Det blev nedsat i foråret. Hvad? Det blev nedsat i foråret. Hvad sagde jeg? Efteråret. Okay. Ja. Okay, vi prøver igen. Jeg er også lige nødt til at Det er da meget fedt, vi starter med, at du griner.